Der er vi heller ikke inde. Kan I huske ham der Peter, vi smadrede for et par måneder siden? Ja. Jeg har hørt, at han er kommet ud af koma og kommer tilbage næste uge. Nej. Er vi klar på at smadre ham igen? Ja, jeg er klar. Fuck, det bliver fedt. Ja. Så I det? Hvilket? Der gik en mand ned i kælderen. Ja, Rig skal flyve. Jeg mener, der gik en mand ned i kælderen. Det er jo ikke muligt, det er kun os, der er på skolen. Skal du være på efterskolen? Hvad skal vi lave? Landevej. Jeg er på. Fedt, I kun er 4 i weekenden. I må hygge jer over det hele på skolen. I må bare over det hele, undtagen i kælderen. Der er nemlig noget vandskade dernede. Så men ellers så hygger jeg bare. Yes. Fedt. Fuck, jeg har lige sat mit vasktøj over. Ja, det er typisk, Juan. Jeg går lige ned og tjekker hurtigt. Jeg mener, at jeg har hørt noget nede i kælderen. Jeg bliver altså lige nødt til at gå på toilettet. Jeg så den. Hvorfor ligger alt tøjet der? Shit, det er tæt på. Ja. Hvor meget er han? Kom, lad os høre.